3, 2, 1. Og nu! Og vi kommer godt fra start. Den her bil kan jo køre fra 0 til 50 på 4 sekunder, men tager det over eller under 10 sekunder for den at nå fra 0 til 100? Over. Det er forkert, det tager under. Det er 9 sekunder. Ja. Hvad er værst for klimaet? Kyllingekød, svinekød eller oksekød? Det tror jeg oksekød er. Det er korrekt. Det smager også bedst. Hvad siger du? Det smager også bedst. Det går rigtig godt. Hvad koster trafikstøjens konsekvens i Danmark årligt i kroner og øre? Cirka 200.000. Du skal ind her, så kører du et S. Koster trafikstøjen Danmark cirka 200.000, 2 millioner eller 2 milliarder kroner årligt? 2 milliarder. Det er korrekt. Hvad skal jeg så sige? Til at, eller du skal hen her, og så skal du slalom baglæns imellem kejlerne. Nej, men så kan det straffe på inden. Jeg kan jo ikke se skid. Jeg kan ikke se kejlerne. Wow. Hvad afgiver mest CO2? At koge en kedel vand eller 3 Google-søgninger? En kedel vand, vil jeg gætte på. Det er faktisk 3 Google-søgninger. Hold da op, så er jeg dyrt det. Hvad er den værste form for drivhusgas, CO2, metan eller lattergas? Metan. Lattergas. Men du kom igennem uden at vælge nogle kejler? Ja, selvfølgelig. Det er da skide. Hvordan synes du, det gik? Jeg synes, det gik rigtig fint med kørslen og rigtig dårligt med spørgsmålene.